Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg finde noget, som min lillebror gemt. Jeg har ledt den overalt. Og jeg hedder Juan Checo, jeg er ikke Fidan Suleman. Det er min mor, der hedder Fidan Suleman. Okay. Hvem skrev det der sådan? Sådan skal det gøre. Der er strøm. De sidste to timer. Nej, det er ikke noget med timer, men det tager lidt lang tid. Gæt på alle spørgsmål. Her skal jeg lige noget. Det gør mega nas. Jeg skal se. Slap af. Okay. Nu har jeg slåsset med min lillebror. Han var mega dum. Her ligger der en sjov ting. Jeg skal lige tegne på mig selv. Pinky. Se. Fand noget, som jeg skal. Jeg skal lige kigge mig i spejlet. Jeg kigger lige mig i spejlet. Jeg tror, min far kommer. Ja, jeg lige en perfekt rovdyr. Okay, nu skal jeg ind og gøre noget i min værelse. 11. Skal gøre noget. Cap. Tikke. Der var lige noget, så. Det er min lillebrors seng, og det er bare sådan nogen, at han brugte lige i går, fordi min finger kom lige klemme to gange i går. En da jeg kom hjem, og en da jeg kom hjem fra min moster. Og det gjorde mega ondt. Hvis det var dig, så ville det blive min og kom til skade. Min var blå mærke. Se, det der var min lillebror. Han var lille. Og der er jeg i kuglerne. Ser han ikke nuttet ud?
Der er min lillebror, der står der, står Haderslev Dampleje 2014. Og der er min lillebror, Vilma og de andre to. Nå, der fandt jeg den. Det var min lillebror, der gemte den der. Jeg fandt den. Jeg fandt der ingen. Det er der, i går startede jeg med at finde den. Så fandt jeg den ikke. Så der åbnede jeg døren i nu her. Fandt jeg den. Nu skal jeg spise. Der er ikke noget, jeg kan spise. Det er jeg sur for. Drik en cola. Det var nok sjovt. Alle. Så bagefter. Jamen. Sådan skal det være. Okay, hvad skal jeg nu? I bliver mega sjov med. Se, det smager mega godt. Fuck, der er ikke mere. Okay. Marie. Ja.